Goddag og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag der skal vi afsløre, hvem den heldige vinder af vores 10.000 sub special giveaway er, Emil. Og der har været 1200, der har tilmeldt sig, så det er vi rigtig glade for. Det sætter vi stor pris på. Og det har også været super svært at finde, for der har været rigtig mange gode kommentarer. Ja. Så, men vi skulle jo vælge en, og vi har lidt rigtig længe igennem. Men Emil, den heldige vinder er blevet Benjamin Aivas. Ja. Jeg håber, I udtalte det rigtigt. Og der kommer også lige her et billede af din kommentar, så du også kan se, at det er dig, der har vundet. Og når du ser, at du har vundet, så må du meget gerne kontakte os enten på YouTube eller Instagram. Der kan du enten gå ind og skrive en besked til Ras Johansson eller Emil.Scott. Og det kommer også til at stå her. Så vil vi komme ud med alle de her fede præmier til dig. Ja. Ja, der er ikke så meget andet. Nej. Og så tænker jeg måske også, at vi skal tage Audi'en ud til ham. Ja, det må vi nok gøre. Den tager vi med ud. Ja. Så kan du også lige få lov at se den. Måske lige sætte dig ind i bilen og give et lille dyt i hornet. Og så har jeg selvfølgelig også din popcorn med, som du også selv har skrevet. Ja. Dem var du helt vild med, popcornen. Så ja. Det var i hvert fald dig, der er den heldige vinder. Det var utroligt. Ja. Og så vil vi bare sige tusind tak, fordi at I alle sammen har været med i giveawayen. Og det var super svært at vælge den endelige vinder, men vi skulle finde en. Så tusind tak, fordi I så med. Og husk, hvis I er nye på kanalen, så husk at abonnere for mange flere videoer. Vi ses.